er vi over og besøge farfar og farmor Inge, der laver bål. Og det er Tobias Arntoft og Johannes. Og der er bål. Og der er en sump. Der er også en dejlig sump. Med dunhammer, man kan spise. Og et pænt hus, som er lige blevet renoveret. Og en flot farmor. Og en flot farmor, der også er blevet renoveret. Ja. Og et bål med bål. Med et dejligt bål. Som bare... Hvad? Ja, det er der sikkert også et eller andet sted. Dejligt efterår. Og frække drenge. Kan du sige farvel? Farvel.